Nikolaj Wilsom og Thomas Nielsen fra Jyllands A-holdet. 2014 og 2015 har været fyldt med succes. Hvad kan vi forvente af 2016, tror jeg? Jamen 2016, det kan byde på lidt af hvert. Eventuelt kan det byde til oprykning til en Danmarksserie, hvad man ønsker selvfølgelig og håber. Men det kan så også byde til en nedrykning igen til noget almindelig Jyllandsserie, hvor vi så kan tage udfaldet derfra i efteråret. Ja, for i alt, Thomas, er der 4 scenarier, når vi starter om et år igen i 2017. Det kan hedde Serie 1, Jyllandsserie 2, Jyllandsserie 1 eller Danmarksserien. Hvor tror du, vi skal lægge forventningerne? Jamen, vi kan jo lige så godt satse på, vi kan jo ikke rykke ned i den her sæson i hvert fald, så vi kan jo lige så godt gå med benhårdt efter at rykke op. Vi har i hvert fald ikke noget at tage. Ja, vi er jo godt klar over, jo længere vi kommer op, jo sværere bliver det at blive ved med at rykke op. Men ja, vi ser, hvad der sker. Og hvordan står vi rustet til det? Vi starter mod Vatnsborg på torsdag, på udebane. Umiddelbart vurderet som et stærkt hold. Hvad forventer du af kampen? Jamen altså, hvis man kigger på vores træningskampe inden da, så har det jo måske ikke tydet vanvittigt godt, men det er da blevet bedre og bedre, kan man sige. Og ja, formen er der ikke 100% endnu, men jeg er helt sikker på, at det der ikke er i formen, det giver vi mentalt og hjælper hinanden op, så vi når det høje niveau. Og i det hele taget, så er det jo sådan en traditionel påskeopstart med et stramt kampprogram med 2 kampe i løbet af påsken. Hvordan står vi rustet i forhold til skader i truppen og så videre? Jamen, vi har haft en del skader her i opstarten, men det ser ud til, at det begynder at lysne lidt, og jeg tror også, jo bedre form folk kommer i, jo færre skader får vi. Jeg synes kun, det er fedt, at vi starter ud lige på hårdt. Ja, og går det galt på torsdag, så har vi en ny chance kort tid efter, så det er fedt. Og sådan opstarten i det hele taget, hvordan har den været? Du snakker om, træningskampene ikke har været overvældende, men indsatsen på træningsbanen, hvordan har det set ud? Jamen som sagt, som Thomas siger, vi har haft en del skade, og det har nok bundet lidt i den manglende form. Og det har været lidt svingende på træningsbanen, men jeg synes de sidste par uger, at det er gået mere og mere frem, eftersom vi har rykket lidt tættere sammen og så taget den i den anden hånd. Så vi er forhåbentlig klar til at modstå den heksekedel, som muligvis venter os på torsdag. Det er god kamp. Tak.